Jeg spring out, og det her det er Call of Duty Modern Warfare 2 Gameplay Team Deathmatch. Og vi er den, og afsnit 4, vi er den samme bane som i afsnit 3. Og det er fordi jeg er samme gruppe eller noget. Vi er bare været så heldige, vi har fået terminalen igen. Det skal vi bare være glad for. Det er en af de gode baner. Jeg er i hvert fald. Og til dem der så undrer sig, virkelig undrer sig over hvorfor min serieintro lige pludselig er væk. Det er jo fordi jeg har fået nyt. Nu skal jeg lige se noget smart noget imellem det i gang. Det er fordi, jeg har fået et optageprogram. Og det kan ikke lide den der fil, serieintrofil ind og alt det der, så der. Jeg har lidt tekniske problemer med min serieintrofil. Den kan måske få den gamle tilbage, eller så kommer der en helt ny en. Og den kan måske få at lave den lidt mere fancy, altså. Jeg ved ikke helt. Den her, det bliver det værd. Nej. Altså, det vil kun være det i Faraday. Det jeg vil gøre, det er, at jeg kan gå ned, og så gør jeg sådan. Det er kun i Faraday. Jo, prøv at se. Der er der cola-dåser. Nå, nu har jeg spildt noget, hvor skidt på at sidde og lege med cola-dåser. Det kan jeg. Men jeg synes bare, at jeg lige skulle se det. Det er sådan en lille sjov detalje, jeg går ud i, eller at de har lavet. Lille sjov detalje. Og dem der ikke har set de andre afsnit. Det her er jo afsnit 4. Så dem der ikke har set 1, 2, 3, jeg mindre. Jeg var det ikke jeg sagde jo ikke. Dem der ikke har set de andre, der smed jeg selvfølgelig link til sidste film. Om eller ja, sådan nogle små videoer med link. Men så er der andre videoer, der er min første gærpakke, og sådan der opgave. Care package on the way. Hop in. Det var så armor. Det var så også det bedste, vi fik det i ramme. Og så skulle vi få en rejse. Nå. Hvad skal vi se? Og dem der nok har opdaget, så er ikke den mest højkørende Novus mand, men jeg har ikke så højt køb. Okay. Jeg har lige fået FMJ, hedder den, hvis den er, der gør sådan, jeg kan skyde igennem meget tynd mur eller sådan noget i den stil. Ah, der var sådan en kamera. Hvis det var ham, der havde sådan en kamera. Det var, at jeg skulle have lagt mig noget der, end jeg ikke. Det er godt nok sige, det er godt mit primære spil, det ikke er Call of Duty. Men man får jo lyst til at spille det nogle gange, og
Man får lyst til at lave YouTube nogle gange. Og så var jeg sådan lidt selv, men jeg gang det lige ramte samtidig. Eller dem der ikke gad se det her, de var så ukendte. Det går helt andet på, at man gad at se det her. Eller man gad ikke at se det her. Og jeg vil nok også vise jer lidt, at jeg har fundet ind under internettet i Minecraft med hedder det nu sådan noget som Terminal og Noob Tower sådan et eller andet. Jeg vil lige vise jer lidt, så vi kører og spiller sådan lidt PvP. Nå, det var så det, jeg ville tage, for det skal vi gøre så ikke. Skal vi se, og... Jeg ser også, det var en fik. Men det var vist alt for den her gang. Så slut herfra.